velkommen til Jul med Fiskerne. I dag vil vi vise noget grej. Det er Karls grejkasse. Ja. Og jeg tror vi bare starter her. Ja. Det er Der er, der er mange ting i. der er forskellige powerbaits. 5 stykker. Og så Wobbler. fisker mig Karl meget geder med sådan nogle her. Og sådan nogle. Og det der er godt til arbejde, det er det her. Og Det er den her. poppers. Og den her, den er også rigtig god til, når man skal fange geder. Men den kan godt være rigtig, rigtig hård at trække ind. Det ligner hele tiden, man har en lille fisk på. Og her er en Bombarda. bombarda. Den har vi ikke rigtig fanget noget på endnu. Og i morgen skal vi ud og fiske med efter fladfisk. Vi har været ude og fange eller tage en hel masse sandorm. Og her er der noget stål. Forfang og noget. Et Laksewobbler. ja. Alt muligt. En flue og... Og så har vi et spinderhjul. Det er ikke det bedste, man kan få, men Nej, det kan godt køre. det er fint nok. Og så har vi den her 8-fods den her 8-fods søstang. 8-fods spænderstang. Den kan holde sig ikke meget. Jeg har lige fået den, så ja. En